God kamp. Hvor du stemmer? Du får lov til at vej til Tom. Vej til Ole. Det er blevet ved 16 til Jan. Lidt hjælp. Lidt hjælp. 6. Den er lige til den lange side. Seks til Tom. Six.
Okay, nu. Så nu er jeg nu. Det er troligt i gang med, ikke? Ja. 20. Det blev vi de 6, det er. Det blev 20 til Ole. Ja, det må den. 4. 10. Jorden til Tom. Undskyld, 20. Fire til Ole. 6. Så, flot, det er Ole. Ole. Hvad siger du?
26. 26 til 12. Six.
20. 26. 26. Fire til 12. 6.
68. Det var slet ikke en ærgen. Jeg mener, at den røde, den ramte ind i den kaj, der lå dernede. Nej, den rører ikke, den rører ikke kaj overhovedet. Men det er rigtigt, den snor rundt kajen. Den røde er ikke på 78. Og det blev 78. Jorden til top. Atten til Tom. Sorry.
2. To til Ole. Ja, tak. Velkommen.
6. Tyve til Ole. Ja, det var så heldigt, ja. Fire. Seksogtyve.
34. Jeg har vel ramt alt. Hvis vi ikke var der 8 der, ikke? Jeg har vel ramt der både den og den. Ja, 38. Ja, det synes jeg også. Jeg blev lige pludselig typ, der flyttede over. Jeg ved ikke lige at tørre den rød. Jo, der sidder ikke nogen derinde. Fire. Ja. Ja. Desværre. 8. Streg til ugen. Det er tegnet, jeg skal have.
8. 12. 28. 12 til dig. Det er fjerde gang i træk, det var 12. Ja. Ja. Så må der være lige, jeg skal ligge på 12 i snit. Det gør jeg lige, knapper. Ja, det kommer. Der mangler ikke meget. Nej. Du laver jo fire. Fire. Det kom sgu ikke derind. Nej. Fire til som. Fire til som. Åh, hvad er det fisk, der er ordentligt her.
10.
34 så. Det var nok ikke lige det eneste, jeg havde brugt. Det er utroligt, man hører dem, ikke? Men det var ikke... Fire? Ja. Helt sikkert, hvor vi er til linjen. Ja. Vi kan se, hvor dårligt det var. Så den aldrig kommet den var, ikke? Nej. Godt beregnet. To. Hvor er det?
Ja, ja, men det er rigtigt. Man kan jo ikke se det overvendt. Okay. Nu stopper du kraftedet med mig. Det er pisseheldigt, det der. Tom, sorry. Skal du da ikke bort det her, Tom? Det kunne jeg sgu. Det kunne jeg kraftedet med. Jeg har ikke sagt noget, så så er det fordi, I ikke ved meget om billigere. Skal jeg komme? 10. 32.
Ej, for helvede, hvor dårligt. 2 4 50 Ja, det kan jeg se. Det kører. For os lige nu. For satan, mand. 2 til 12. Det var vores satans.
Tidt over.